Hvorfor er du her i dag? Jamen, jeg er kommet her for at få bedre kendskab til boligsocialt arbejde og få nogle nye idéer, hvor jeg kan bruge i mit arbejde. Og så møder alle mulige andre boligsocialt medarbejdere. Er det første gang, du er til Boligsocialt Års konference? Nej, jeg har også været det for nogle år siden. Hvad giver det dig at komme til de her Boligsocialt Års konferencer? Det er først og fremmest, man får en hel masse andres erfaringer og netværk, hvor vi kan mødes på tværs af scener og udveksle idéer og erfaringer. Hvorfor arbejder du selv personligt med det boligsociale? Fordi det giver mening for mig. På hvilken måde? Jamen, jeg gør en indsats, og jeg skaber noget sammen med de mennesker, der drejer sig om. Og jeg synes, det er fantastisk, og jeg kan sige, at der sker noget i de områder, jeg arbejder.